for alt den hyldest, der er blevet min datter og svigersøn til dels. Ligeledes hans forældre og dronning og mig. Det er deres venlighed er gået os nær til hjertet, og vi er glade over at kunne have de to unge mennesker ved siden af os. Og så foreslår jeg dem, at vi råber et trefoldigt leve for brudeparret. De lever!